glemmer at kigge tilbage konstant. Altså, da han kom hen imod mig, der kom jeg til at tænke på alle de fejl, jeg lige kom til at lave, alle de små fejl. Hej, jeg hedder Sofie, jeg er 15 år gammel, og i dag skal jeg til knald- og kørekort. I dag skal jeg til teoriprøve, og for at bestå knald- og kørekortet, skal jeg bestå teoriprøven. Og så her på søndag, så skal jeg til køreprøve, og så skal jeg også bestå den. Jeg er mega nervøs. Ja, det er godt, jeg har øvet så meget. Ja, også mig. Jeg er bare bange for, at jeg glemmer det. Jeg har bare taget øveprøven sygt mange gange. Ja. Teoriprøve, det er det praktiske. Sådan noget med højre vigepligt og skiltene, og hvor du må køre, hvor hurtigt du må køre. Og sådan noget med hjelm og hvordan en knaller fungerer. Ja, har du fundet ud af det der med højre vigepligt? Du har ikke. Højre vigepligt, det er, at du skal holde tilbage for alt, hvad der kommer til højre. Og alt det, der kommer til venstre, skal holde tilbage for dig, fordi du er til højre for dem. Nå ja, det kan godt huske. Så jeg knalder kørekort, fordi at jeg lettere kan komme ud til mine veninder. Jeg bor lidt langt væk fra dem, og så kan jeg let komme til skole, og så er jeg ikke afhængig af bustider og mine forældre osv. Det er meget afgørende for, om jeg får mit kørekort, at jeg består den her teoriprøve i dag. Det er så i dag, vi skal have en teoriprøve. Altså, nu har jeg jo taget øveprøven, så jeg frygter lidt, at de fejl, jeg laver der, måske kommer igen. Og så jeg ikke tænker mig om, fordi jeg glemmer tit. Hvad er den rigtige rækkefølge, når du skal træffe et sikkert valg i trafikken? Jeg ryster. Jeg er meget nervøs, og jeg begynder at få det lidt varmt, kan jeg godt mærke. Og jeg tænker alle spørgsmål, jeg kan få igennem, og prøver virkelig at få det op i hovedet, hvad svarene er og sådan noget. Spørgsmål nummer 9. Du kører 20 km i timen og skal lige ud her. Der er ingen kørende bag dig. Hvad gør du? Ja. Det var slut på teoriprøven, og så vil jeg lige gennemgå resultatet, og så vil I blive kaldt ind en efter en, og så vil I få resultatet på teoriprøven. Jeg er meget nervøs for at få at vide, om jeg er dummet, fordi på det tidspunkt, der tænker jeg bare, åh nej, nu er alt forkert. Så har jeg dit resultat, Sofie. Tillykke med det. Tak. Du har bestået teoriprøven. Tak. Og du var helt fejlfri. Fedt. Så ses vi i morgen til køreprøven. I dag skal jeg til køreprøve. Lige om lidt, faktisk. Og jeg er pænt nervøs. Ja. Ja. Er du klar til det? Ja. Altså allerførst, så skal man svare på nogle spørgsmål, man selv trækker. Man trækker to, og så skal man svare. Det, vi skal starte med her, det er, hvordan du vil placere eventuel bagage, så du har den kontrol på knappen. Altså, hvis det ikke er for stort til at kunne stå hernede, så vil jeg stille det hernede mellem mine ben. Ja. Og hvis det ikke kan være her i eller dernede, så vil jeg binde det så godt fast, som man overhovedet kan herom, uden det er mere end 70 meter bredt og 2 meter lang. Det er rigtigt. Det er nemlig kravet. Ja. Det er rigtigt. Det er rigtig fint. Ja. Vi skal ud og køre en tur. Jeg ryster lige inden jeg skal til at starte den og køre. Sofie, er du klar til at køre? Nu binder vi lige bilen, og så når du kører igennem porten, så er vi stille og roligt i gang med prøven. Hvis jeg ikke består i dag, så er jeg på spanden. Fordi jeg skal virkelig bruge det her. Jeg skal rent faktisk allerede bruge det i morgen. Så. Og det er så her, du skal til højre. Så skal du op til rundkørslen, og så her vej nummer 3. Og du skal til højre, den første vej, der kommer her. Og hernede følger du bare vejen sving rundt til venstre. Og så kommer vi op til indkørslen til ungdomsskolen, og så kører vi ind, hvor vi startede, ind til den hvide port. Og dagen stopper prøven. Og hvis du bare slukker her, så skal jeg lige skrive lidt, og så kommer vi ud til dig. Jeg glemmer at kigge tilbage konstant. Altså, da han kom hen imod mig, der kom jeg til at tænke på alle de fejl, jeg lige kom til at lave, alle de små fejl. Jo, lad os starte fra den ende af. Ja. Bare lige for at få ro på tingene, så har du bestået. Okay, super. Så kan du starte lidt af, det er, hvad jeg siger. Ja. Der er sådan lettet en sten fra mit hjerte, da han sagde, at jeg havde bestået. Men ved du hvad, Sofie, du skal ud og køre knap. Ja. Og du har fået dig et kørekort nu, som gælder fra i dag. Du er jo blevet 15. Ja. Så tillykke med det. Tak. Hey, godt. Tak. Nå, vi ser. Jeg trækker vejret igen, og så skal jeg... Ja, nu skal jeg bare hjem og køre. Så for satan, så skal vi sgu køre. Det er lovligt, eller? Ja, lovligt, selvfølgelig.